Ready? Sådan. Okay. Hvad fanden skal du? Sådan der lige Nå, ja. Se, det var level 2, jeg har til nu. Ikke noget til level 4, mand. Jeg dør! Oh, fuck. Prøv det igen. Ah, for helvede. Tag koncentrationen. Spring op, du kører med knækken. Jeg skal fandme prøve den på min mor, mand. Det er fandme sjovt. Det er sygt godt. Vi får nok få hjertestop. Ved du, vi gør det på linjen. Nej. Eller på fast. Det går fandme ikke. Det ligger ikke Så bliver snart smidt. Ja, og så når man kommer derhen, ikke, og så er der en eller anden kvinde, der springer op i hovedet for mig. Nej, det er level 4. Det er også der. Det er level 3 for level 4. Nej, ja. Du kommer til at prøve. Det er her, hvor den siger det. Ah, for helvede! Så vil jeg ikke mere. Og så er den her, vi skal gemme. Det var først, der var. Og mere, ja. Hvor fanden skal du hen? Jeg skal lige have Du skal gå vel. Du kan se det her med mig. Det er der ikke. Hvorfor skal du? Du kan tage min tæt. Jeg kan ikke få det her, det er for svært. Jeg har det ikke ønsket. Med hvem? Og hvad skete det der? Der var en eller anden kvinde, der sprang op i hovedet på hende. Og hvad blev det din store hjertestop eller fanden? Han fik ikke hjertestop, jeg fik hjertestop. Jeg fandt ned i skoen og begyndte at tude. Hvorfor? Hvor gammel var du? 12 omkring. Nå. Så hvorfor ikke gennemføre det der spil der? Men der begyndte du at komme hjem hver weekend. Du spiller om på. Jamen så. Hvorfor fuck det? Så må du godt komme hjem efter morgen. Hvorfor skal du bo heroppe? Det er mit forældre og mor. Jeg kan ikke finde ud af det her. Vi ses! Du kan bare ikke finde ud af det her. Det er sådan